Du er blevet større. Jeg bare træne lidt. Ja, man kan vel heller ikke lave andet, hvis man sidder i spjældet. Hvordan går det? Hvad? Ja, hvad laver du så? Jeg er blevet gift med Adam. Han er pilot i SAS, og derfor rejser vi rigtig meget. Vi har fået 2 dejlige børn, der hedder Jakob og Marie. Ja, så har vi jo også et lækkert hus i Torbæk, så lige nu sidder jeg bare og kigger ud af vandet, mens jeg skriver med speciale. Okay. Øj, hvor er du nem. Jeg bor i en lejlighed i Rødovre, sammen med min dejlige kæreste Jakob. Hvad laver jeg? Fanden rager det dig. Jamen, han er sød ved dig og behandler han dig ordentligt. Han er i hvert fald ikke kriminel. Michael, du gik ned efter aftensmad for 7 år siden. Jeg har aldrig... Der er aldrig nogen, der har taget røven så hårdt på mig, som du gjorde. Og jeg har det okay. Jeg er kommet over det. Og så kommer jeg her i dag. Og så når jeg ikke engang at sætte mig ned, før du har taget røven på mig igen. Undskyld. Anytime.